Velkommen til Takeoff Sneaker of the Year 2025. Takeoff-teamet har udvalgt 5 forskellige par sko, som de har nomineret til Sneaker of the Year. Jeg ved ikke, hvad for nogen de har valgt endnu, så det gennemgår jeg sammen med jer. Jeg er meget spændt. Jeg har lavet lidt min egen liste i hovedet, så jeg glæder mig til at se, hvad teamet har udvalgt til mig, som jeg skal se i dag. Jeg ved også, at det har været rigtig, rigtig svært at udvælge 5 par. Kun 5 par. Det svarer til at vælge sine yndlingsbørn. Så derfor så starter vi med en masse honorable mentions. En masse sko, der ikke ramte listen i år. Og det er nogle af dem, vi ser her på bordet. Jeg ved, at vi har et par Slawns. En af mine favoritter, Air Max 90. Rigtig, rigtig lækker. Full black, som de fleste i teamet i hvert fald godt ved, jeg rigtig godt kan lide. Gode detaljer, lækker læderkvalitet. Og så er Slawn også bare en meget, meget populær kunstner. Så har vi et par Proto Kobe 6's All Star. En sko, som rigtig mange ser som sko-win, man skal have på, hvis man vil tage sit basketball-game seriøst. Altså, jeg føler, hver kunde, der kommer ind og spørger efter Kobe's, altså, det er bare dem, jeg skal have, hvis jeg skal spille ordentligt. Og der er All Star'en her helt klart en favorit, der har været en favorit hele året. Lad os gå videre til Levi 95'eren i sådan blå denim. Også en af mine personlige favorites. Det gør mig jo lidt ked af det faktisk at se den her, for det betyder, at den ikke er i top 5-listen. Det her var nok en af mine personlige top 5'ere. En rigtig, rigtig god sko. Jeg har valgt den helt sorte til mig selv. En sko, som får rigtig meget patina, jo mere man går i den. Denim på skoen begynder at distress, i og med at man går med den, og det er noget, jeg rigtig godt kan lide, at personligt gøre skoen på den måde. At den jo ikke bliver mere slidt eller ødelagt, men bare bliver mere din sko. Så kan jeg se, at vi også har Undefeated lagt frem her. Undefeated Jordan 4. En sko, der førhen har været helt umulig at få, som har fået et kæmpe re-release i år. Stor release, stor succes med skoen. Og i år har generelt også været meget reboot-år, altså mange re-releases. Mange OG's som Jordan 1 Breads'ne, Jordan 4 White Cement. Vi har set Mars Yard 3.0. Rigtig, rigtig fed sko. Det er så ikke helt en re-release, det er sådan en nummer 3, altså en udvikling af de sidste 2 par. Neons Air Max 95 var også et re-release i år. Det her var så en Big Bubble version, så stor bubble på sålen. Så det har helt klart været en stor re-release. Så har vi også Supreme SB Duncan, den lilla her. Den kom ud i 5 forskellige farver. Det her var EU Exclusive. En sjov historie med den er, at vi var i God Soul i New York, hvor at der var rigtig mange, der gerne ville have de her par, vi har taget med og sælge derude. Fordi det var en EU Exclusive. Rigtig, rigtig lækker suede kvalitet. Jeg ved, det her er en, som jeg i hvert fald ventede rigtig længe på, fordi der var rumors om den helt tilbage i november 2024. Selvfølgelig også lidt ked af det over, at jeg ikke ser den her i top 5, men honorable mention. Og så har vi den her, en af mine personal favorites også, New Balance 204 L Mushroom. Rigtig, rigtig lækker sko, meget inspireret af den populære samarbejde med Miu Miu, der kom sidste år. Så har det her været meget budget-friendly og et godt alternativ til den. Og det lidt sjove ved den er jo, at den har ikke på den måde været sådan super eksklusiv og svær at få fat i. Og det er ikke fordi den... Jeg har ikke lyst til at sige, at den er sådan mega speciel, men der er et eller andet ved den, som har gjort, at jeg i hvert fald ikke har kunne glemme den. Og så har vi Superstar Babe Adidas. Den forstår jeg virkelig godt, står her på bordet. Der er jeg også meget enig i, at den skulle ikke være i en top 5, men 100% en honorable mention, fordi den har godt nok fyldt meget i bybilledet. Den her blå Babe-sko, Babe Adidas-sko. Jeg synes jo, det er så fedt, at de laver den med en Superstar. Og så har det på hver side et Adidas og Babe stjernelogo. Super, super god. Det er også meget sjovt at kigge tilbage på, hvordan at vores mest solgte Air Max i år faktisk var den, som vi kårede til vinderen sidste år. Altså Air Max 95 Armanier. Og det samme med New Balance Loaferen 1906L og Wells Bonner Navy Croc, som dengang gik for måske 3-4.000 kroner, og i dag kommer helt op at ramme 10.000. Så det er ret fedt at se, hvordan det faktisk har en effekt, og at vi
alligevel har ramt rimelig plet med at vælge de rigtige sneakers fra sidste år, og hvordan det så har ramt og vist sig i år. Men nok af det. Jeg er mega spændt til at se, hvad vi har i top 5. Må jeg få den første sko? Okay, Thunder, ikke? Nej. Okay. Lil Yachty Air Force One. Ja tak. Ej, den er så fed. Det har faktisk også været på min top 20. Jeg sad inden, at vi skulle filme, og prøvede bare at lave en liste selv. Og altså, det er svært at få det ned på 5. Altså, jeg har en liste på 20, måske 25 par. Og Lil Yachty Air Force One er helt klart også en af dem. Sindssygt fed sko, og minder jo meget om Babestars. Nu er det her så en superstar sammen med Babe. Men Babestar, som har lavet deres kopi af en Air Force One i det her patent leather, som Lil Yachty-skoen også er lavet af. Sindssygt sko. Tom Sachs Marshall. Ja tak. Ja, prøv lige at vente lidt. Det gik lidt for hurtigt, det der. Lad os lige starte med kassen. Marshall 3,0. En sko, der var ventet i rigtig lang tid. Ja, men den er så god. Den er så fed. Det er en tank af en sko. 3,0'eren, der har været nogle par før det her. Og det er så ligesom upgraden. Og det har været en længe ventet sko. Den har kørt igennem et langt testprogram, hvor at man som forbruger ligesom kunne tilmelde sig og skulle prøve, altså lave en masse tests, og så scorede du nogle point for at få muligheden for at købe de her til retail. Nu har jeg jo ikke været med til at vælge de her top 5 sko og de her honorable mentions, men jeg ved bare, at de har diskuteret meget. Det er blevet lidt højlydt op på kontoret, fordi at der er bare så mange sko, og det er sådan lidt, folk vurderer det forskelligt, hvad der gør en sko til Sneaker of the Year. Og der har vi nummer 3, Brick by Brick, Nigel Sylvester. Ej, den var helt klart også på min top 5. Faktisk, jeg var helt ærlig, jeg troede faktisk, at de ville sætte den her som Sticker of the Year. Det her er jo, den er så fed. Altså, Brick by Brick Air Jordan 4, lavet af BMX'eren Nigel Sylvester. Men altså, farven er så fed, og det er virkelig noget, man skal se i virkeligheden. Der er forskellige toner af den her meget særlige orange, som er inspireret af mursten i New York, hvor at Nigel Sylvester er vokset op med at stå på BMX. Og så navnet Brick by Brick, der hentyder til sådan den her progress. Altså, et brick by brick skal man nok nå det og nå sit mål. Og den er fed. Det sjove ved den her er også, at det er jo specielt, at i stedet for en Jumpman eller Nike-logo bagpå, så står der Bike Air. Og mange, som ikke kender til den her sko, tror jo, at det er en fake sko, fordi der står Bike i stedet for. Lidt det samme som Travis' Jordan 1's og alle de andre, hvor at swooshet er omvendt. At de fleste er sådan, den er fake jo. Altså, hvorfor står logoet den vej? Hvor at det er for os, der kender til kulturen og til skoene, faktisk ser det som det helt omvendte. Den fortjener helt klart en plads på top 5 Sneaker of the Year list 2025. Meget sjovt at se, hvordan trendsene er forskellige i USA i forhold til Danmark. For havde det her været i USA, havde Brick by Brick nok været nummer 1 på listen. Hvad tror du, der er på de... På de sidste 2? Ja. Jamen, altså, jeg havde lidt håbet på, at den her ville være på top 5. Det er den så ikke alligevel. Og hvad kunne det være? Det kunne godt være Fragment, Travis Scott, Jordan 1, Low. Eller det kunne være, jeg troede også Undefeated ville være en af top 5'erne, men ikke top 1 eller 2. Det havde jeg ikke tænkt. Honey Black tror jeg også godt kunne være. Og det... Okay. Honey Black, let's go. Ja. Ja tak. Honey Black, en af mine favoritter. 100%. Og det er sjovt, at jeg havde lidt glemt den. Selvom jeg har gået med den næsten hver dag, siden den kom ud. Og den fortjener helt klart, i hvert fald top 2. Jeg havde nok måske sat den på 1. Men Honey Blacken, Omar, du ved det også. Honey Blacken har været så vigtig i år. Den har sat så høj en barre for Air Max 95'er. Og været skoen, som alle vil have. Det, som Ox har været for mange piger, har Honey Blacken været for alle drenge i Danmark. Altså,
Det er skoen, der er på ønskesedlen. Det er skoen, der er til konfirmation, til fødselsdag, det hele. Find en undskyldning bare for at få den her. Og det har været så fedt, fordi den har været så tilgængelig, og det har været en måde at komme ind i kulturen på. Cortez, men gjort billig. Altså, de 3 første farver Cortez droppede med Air Max 95. Drømmesko, men lidt for dyre måske for de fleste. Hvor at det, de har gjort, den her så tilgængelig for the culture, for the people, altså det er rigtig vigtigt. Det er en 2025 sko, det her, uden tvivl. Og så er den bare så wearable. Den er helt sort med de fede gule detaljer. Cortez logo her. Den er så clean. Og ja, faktisk, altså hvis jeg kunne samle 2025 i en sko, så er det Honey Blacken. Jeg har set så mange gå i den her. Overalt i Danmark. Inden vi ser top 1, altså lige, vi startede med Concrete Boys Lil Yachty Air Force One. God 5'er. Så kom Marshard, og så kom Brick by Brick. Så havde vi Honey Black på nummer 2. Og den sidste, hvad kunne det være? Får jeg den her? Ja, tak. Fragment Air Jordan 1 Low. Den er så lækker. Ej. Okay. Sneaker of the Year 2025. Der har vi Fragment Travis Scott Air Jordan 1 Low. Den er så lækker. Wow. Okay, det er 2025-skoen, det her. Det er den sko. Men det overrasker mig ikke engang. Altså, Travis bliver bare ved. Jeg ved ikke, om han har misset et eneste år. Altså, det syge ved den her er, at den har fået hype på en helt anden måde, end hvad Travis-skoene plejer at få hype på. Fordi at den var slæbt over. Det var det, den var. Den fik et early release i Tokyo. Så blev den released på Travis hjemmeside kort tid efter. Og så var det. Hele verden troede, at den også ville komme på Sneakers-appen, men det gjorde den ikke. Der var mange færre par, end man havde forventet. Så den her blev bare, altså, den har allerede samme pris som de 2 par her, som jo startede på, den har startet på en 7.000, og nu er den på en 15-20.000. Men altså, den her er allerede fordoblet op på 15k plus. Det er altså ret sygt. Men det er også, hvis vi sammenligner den med den anden Travis Air Jordan 1 Low. Jeg ved det ikke. Jeg er meget til den her. Meget wearable. Rigtig lækker. Så også lige Yuto Horigumi lave et fedt trade ned af en stær i dem her. Jeg vil gerne have de slags penge. Men rigtig fed sko. Ja, Sneaker of the Year 2025. Det er Fragment Air Jordan 1 Low, Travis Scott. Altså, men jeg ved ikke, er I overhovedet enige i os gamle sneakerheads? Altså, eller er vores smag måske bare blevet for gammel? I don't know. Skriv jeres Sneaker of the Year 2025 i kommentaren. Og så tak fordi I så med. Vi ses igen næste år.